Forestil dig en legeplads, hvor børn leger og har det sjovt. Tænk på de voksne omkring dem. Det kan være forældre, bedsteforældre eller børnepassere. Forestil dig, at nogle af de voksne griner og leger med børnene. Og I kan altid hjælpe eller trøste, når børnene har brug for det. Det er fantastisk, ikke? Men nogle gange kan det ske, at de voksne ikke leger med børnene eller holder øje med dem. I stedet sidder de voksne med deres telefoner og kigger på skærmen. De ser ikke på børnene, der leger og har det sjovt. Måske ser de på billeder af skov, nuttede dyr eller noget andet på deres telefon. Nogle gange ser de endda på vigtige beskeder og mails, som de mener ikke kan vente. Som forældre at sidde med sin telefon, når børn leger, kan føles som et helle eller en pause. Men voksne bliver nødt til at forstå over, hvad det gør ved børn. En gang i 1975 lavede en psykolog et eksperiment med en mor og et barn. I eksperimentet legede mor og barn sammen og havde det sjovt. Men så stoppede mor pludselig med at lege og begyndte at kigge tomt ud i luften. Barnet prøvede alt for at få moren til at se barnet igen. Barnet smilede, pegede og lavede sjove lyde, men moren stirrede bare ud i luften. Det gjorde barnet bange og ked af det. Det viser sig, at når voksne bruger meget tid på deres telefoner i stedet for at lege med børnene, kan det gøre børnene ked af det eller bange. Det kan også gøre det svært for børnene at føle sig elsket og set af de voksne. Vi skal huske, at vi mennesker stadig har nogle gamle behov, for da vi boede i huler i stenalderen. Et af de vigtige behov er at føle sig tæt på de mennesker, vi elsker. For eksempel vores forældre. Børn har brug for nærvær og opmærksomhed fra de voksne omkring dem, for at føle sig trygge og glade. Børn har brug for forudsigelighed, og børn har brug for at blive rost og føle sig dygtige. I dag har børn brug for, at voksne skal bruge mindre tid på deres telefoner og mere tid sammen med børnene, så de kan have det sjovt og føle sig elskede.